Yes, perfekt. Du er i mål. Sådan, det var det. Yes. Nu håber vi, at du har bare noget nemmere ved at forstå målestoksforhold. Inden I smutter helt, har vi lavet en model, vi gerne vil vise jer. Du skal ikke være bange. Alt er, som det plejer. Kan du huske sagen med Lars? 1,84 og i målestok 1-100, hvis vi skal ned til plantegningen. Så dividerer vi, så får vi 1,44 cm. Så var der bilen. Den var 17,9 cm i størrelsesforhold 1-25. Det ganger vi, så får vi 447,5. Så var der plantegningen med badeværelset, som er 3 meter i virkeligheden og 3 cm på papiret. Så det skal vi dividere, så får vi målestoksforholdet 1-100. Hvis du dividerer målestoksforholdet op i virkeligheden, så får du målet på tegningen. Tager du målet på tegningen og dividerer op i virkeligheden, så får du målestoksforholdet. Hvis du tager målet på tegningen og ganger med målestoksforholdet, så får du virkeligheden. Klap dig selv på skulderen. Nu kan du både målestoksforholdet 1-100 og 1-25. Så det er jo helt perfekt. Så nu kan du gå fra virkeligheden og så ned til tegningerne og dine modeller. Ja. Helt perfekt. Check.